Kan I huske, hvordan Paulus indleder Filipperbrevet? Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor far og Herren Jesus Kristus. Sådan vil vi også hilse hinanden den her morgen. Og vi skal gå videre med Paulus' brev til Filipperne. Og der er den alvor ind over det, som vi netop har sunget om. Begyndt er ikke endt, det må du vide. Som har din Jesus kendt, bliv ved at stride. Det er nogle af de toner, som vi møder i sidste del af kapitel 3 her i Filipperbrevet. Og det har vi brug for at betænke, også i den fase, som vi af livet, hvor vi befinder os nu. Inden vi skal læse vores tekst i dag, så vil jeg fortælle om en fjernsynsudsendelse, som jeg så engang, og som handlede om træningen af eliteløbere i Kenya. Som vi måske ved, så har man i Kenya opnået nogle helt exceptionelle gode resultater på det område med nogle hurtige løbere, der har vundet det ene mesterskab efter det andet ved OL og lignende. Men det er jo ikke noget, der bare kommer af sig selv. Og i programmet, der forklarer en træner, hvordan det er nødvendigt at for løberne at sætte alt andet til side, hvis man vil gøre sig håb om at vinde sådan et løb. Sætte alt andet til side for at få den nødvendige træning og den nødvendige koncentration om løbet. Alt andet må ligesom vige for det. Og når man så løber, så må alt i ens sind og ens tanke og vilje være optaget af og rettet mod målet. Og ikke sindet alene, men også hoved, hænder og fødder må pege mod målet. Man må hverken løbe med Chaplin-fødder eller træde sig selv over tæerne. Alt må pege lige frem mod målet, og intet må få lov til at aflede ens opmærksomhed. Nu skal vi høre, hvordan Paulus har det i forhold til det, som er målet for hans liv. Jeg jager mod målet, har vi sat som overskrift i dag, hentet ud fra vores tekst fra kapitel 3, vers 12 til kapitel 4, vers 1, som jeg nu vil læse langsomt med tid til eftertanke. Ikke at jeg allerede har grebet det, eller allerede er blevet fuldkommen. Men jeg jager efter det, om jeg virkelig kunne gribe det, fordi jeg selv er grebet af Kristus Jesus. Brødre, jeg mener ikke om mig selv, at jeg allerede har grebet det. Men dette ene gør jeg. Jeg glemmer, hvad der ligger bagude, og strækker mig frem mod det, der ligger forude. Jeg jager mod målet efter sejrsprisen, som Gud fra himlen kalder os til i Kristus Jesus. Således skal vi tænke, vi der er fuldkomne. Og tænker I anderledes på noget punkt, så vil Gud åbenbare også det for jer. Blot skal vi blive i det spor, vi er kommet ind på. Efterlign mig, brødre, og se hen til dem, der lever efter det forbillede, I har i os. For der er mange. Jeg har ofte nævnt dem for jer, og nu nævner jeg dem også med gråd. Der lever som fjender af Kristi kors. De ender i fortabelse. Buen er deres Gud. De sætter en ære i deres skam. De tænker kun på det jordiske. Men vort borgerskab er i himlene. Derfor venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser.
Han skal forvandle vort fornedrede legeme og give det skikkelse som hans herliggjorte legeme med den kraft, hvormed han kan underlægge sig alt. Derfor, mine kære brødre, som jeg længes efter, min glæde og min sejrskrans, stå således fast i Herren, mine kære. Amen. Som jeg før har sagt, så er Filipperbrevet i høj grad præget af og kendetegnet af den plads, Paulus' personlige vidnesbyrd indtager i brevet. Paulus han taler ikke bare sådan almindt og teoretisk om kristenlivet, men han bringer i høj grad sig selv ind på banen. Og hans vidnesbyrd nu, det kommer i forlængelse af hans vidnesbyrd i de foregående vers, som vi var sammen om i går. Hvor han har talt om, hvordan han regner alt for tab. Alt i sin fortid som tab i sammenligning med det langt højere at kende i Kristus og ved troen på ham have del i hans retfærdighed. Og han har vidnet om, hvordan dette giver hans liv både retning og indhold. For det, han ønsker nu, det som han er opfyldt af, det er det at kende Kristus mere og mere, og blive tættere og tættere forbundet med ham. Både i Kristi død og i hans opstandelse. Både i et lidelsesfællesskab med Kristus og i et liv i Kristi opstandelses kraft, hvor han erfarer det nye livs kraft og udfolde sig i hans eget liv. For mig er livet Kristus, som vi tidligere har hørt ham sige i brevet. Kristus er blevet hans et og alt. Nu fortsætter han med at uddybe, hvad det så betyder for hans liv her og nu. Jeg ved ikke, hvordan I har det med Paulus. Men jeg har det i hvert fald sådan, at han for mig fremstår som simpelthen en idealkristen. Jeg har svært ved at forestille mig nogen anden, der ligesom når op på siden af ham. Jeg ved ikke, hvem det skulle være. Det er så utroligt, hvad den mand nåede at udrette i sit liv. Når vi tænker på, hvordan han blev redskab til utrolig mange menneskers omvendelse. Og når vi tænker på de breve, han skrev, hvor vi har 13 bevaret her i vores Nye Testamente. Og på den indflydelse, som han har øvet gennem dem op igennem kirkens historie. Så tænker man uvilkårligt, hvis der er nogen, som allerede her i livet måtte kunne være helt og aldeles sikker på også at nå målet, det evige liv, den evige salighed hos Gud på den nye jord, så må det da være Paulus. Han må da, om nogen, kunne være sikker på det. Men sådan ser Paulus ikke selv på det. Vi husker måske, hvordan han et sted skriver, for at det ikke jeg, der har prædiket for andre, selv skal blive forkastet. Og han siger her i vers 12, ikke at jeg allerede har grebet det, eller allerede er blevet fuldkommen, men jeg jager efter det, om jeg virkelig kunne gribe det, fordi jeg selv er grebet af Kristus Jesus. Så er det, jeg ser de her eliteløbere fra Kenya for mig, som er optaget af et eneste og jager fremad mod målet, helt optændt af og med alt i sig rettet mod målet. Det er sådan, Paulus har det i forhold til det, som er målet for hans liv. Han jager frem mod det. Her er ikke nogen hvilen på laurbærrene i forhold til det, han allerede har opnået. Tværtimod, han iler fremad. Om han dog kunne gribe det. Og han siger, at det skyldes én ting.
Og det er, at han selv er blevet grebet af Kristus. Grebet af Kristus. Lad os stanse lidt for det udtryk. Der findes jo så utrolig meget forskelligt, som vi som mennesker kan blive grebet af. Så det bliver noget, som kommer, vi kommer til at gå op i med liv og sjæl. Og noget, det kan være udmærket i sig selv. En sund og god hobby, for eksempel. Andet er mindre godt. Karriereræs. Materialisme og nydelsessyge. Eller et andet menneskes indflydelse over, som gør os nærmest sygeligt optaget af, hvordan vi bedst kan behage det menneske. Paulus er blevet grebet af Kristus. Og det betyder mere end sådan en almindelig grebethed af noget. Der er jo nemlig sket det, at Kristus har grebet ind i hans liv på en så radikal måde, at alt i hans liv er kommet til at handle om Kristus. Hvem han er, og hvad han har gjort. Og alt andet, og der er meget andet, har også været det i Paulus' liv. Men det er blevet underordnet Kristus og troen på ham. Det er sådan, vi også må have det, kære venner. Ikke at andet ikke kan og må have betydning for os. Men jeg vil sige det, udtrykke det sådan. Vores inderste grebethed, vores dybeste passion, den må være rettet mod Kristus. Det er det, der for Paulus giver den målrettethed over hans liv, som han vidner om her. Når han så siger, at han er blevet grebet af Kristus, men samtidig, at han jager efter, om han virkelig kunne gribe det. Hvad er det så, han tænker på, at han endnu skal gribe? Ja, for mig er der ingen tvivl om, at det er noget, der viser tilbage til vers 11. Det suk, han der udtrykker. Om jeg dog kunne nå frem til opstandelsen fra de døde. Det er sådan, at vi som kristne lever med en underlig dobbelthed, som handler om, at vi på fra en side set allerede ejer og har det hele. Samtidig dit så er der noget, vi strækker os imod. Paulus er grebet af Kristus og ejer allerede nu ham og hans retfærdighed ved troen. Det er noget, som er mit. Men samtidig så er der tale om et endnu ikke. For vi har endnu ikke nået i mål nogen af os. Vi har endnu ikke nået frem til fuldkommenheden hjemme hos Gud. På den måde så er vi endnu ikke fuldkomne, som Paulus siger her i vers 12. Men så møder vi det underlige, at når vi kommer ned i vers 15, så omtaler han faktisk sig selv og de kristne som vi, der er fuldkomne. Men det er lige præcis udtryk for den spænding, vi lever i som kristne. Mellem et allerede her og nu. I troen er vi allerede gjort fuldkomne i Kristus. Ren og retfærdig, himlen værdig, som vi sang i går. Men der er også tale om et endnu ikke. For vi er endnu ikke nået i mål. I det mål, som består i den fuldkommenhed hjemme hos Gud, hvor vi selv og alt omkring os vil være intet mindre end fuldkomment. Og hvor der derfor heller ikke længere vil være nogen mulighed for at falde fra og gå glip af sejrsprisen. Der vil den verden, Gud skabte i begyndelsen, være ført tilbage til sin skønhed og fuldkommenhed. Synd, død og djævel vil være til intet gjort. Og der vil ikke længere være nogen mulighed for os for at falde. Der skal vi ikke mere behøve bæve for muligheden af en syndig lyst, som vi synger. Hvad det betyder for Paulus at leve i den spænding,
taler han videre om i vers 13-14. Og vi kan rigtig mærke hans iver efter at få det her sagt, når han indleder med at sige brødre. Det siger også, nu kommer der noget, som er, det er vigtigt for Paulus at få sagt, og derfor også vigtigt for os at lytte til. Brødre, jeg mener ikke om mig selv, at jeg allerede har grebet det. Men dette ene gør jeg. Jeg glemmer, hvad der ligger bagude, og strækker mig frem mod det, der ligger forude. Jeg jager mod målet efter sejrsprisen, som Gud fra himlen kalder os til i Kristus Jesus. Altså igen denne tale om en jagen fremad mod målet, frem mod den sejrspris, som Gud har bestemt for os for enden af vort løb. Ofte tales der i vores Bibel om livet her på jorden som en vandring, men her beskrives det som et løb, vi er sat ind i, hvor det handler om at jage fremad mod målet og den sejrspris, som vi er kaldet til at modtage i Kristus Jesus. Hvilket betyder, at vi ikke bare flakker omkring på må og få, tilfældigt og planløst. Nej, der er tale om et målrettet løb. Vi kan tage Tour de France som, og deltagerne der som et eksempel på en sådan målrettethed. Og målet, det er heller ikke noget usikkert noget, som vi ikke rigtig ved om det er noget reelt eller ej. Sådan kan der være så meget i livet her, som vi får stillet i udsigt. Vi ved ikke, om der er realiteter i det, når det kommer til stykket, men det må vel vise sig, tænker vi. Sådan er for eksempel gået for mange med efterlønnen, ikke sandt? Ordningen blev ikke, hvad de havde satset på, for den var kraftigt forringet, inden de nåede til at skulle nyde godt af den. Det har sikkert nogen her også erfaring af. Men vi er bestemt for en sejrspris, som Gud fra himlen kalder os til i Kristus Jesus. Og så er vi altså ud over alt, hvad der er behæftet med usikkerhed. Sejrsprisen er reel nok, for det er Gud selv, som ene står for den. Paulus glemmer det, som ligger bagude, og strækker sig mod det, der ligger forude, siger han. Han glemmer det, der ligger bagude. Det betyder, at han lever ikke i en usund optagethed af fortiden, og bliver ligesom ved med at kredse omkring den. Hvor forfærdeligt det hele var, og hvor skyldig han blev midt i alt det, som han dengang bestræbte sig på. Nej, for Jesu Kristi skyld, han får lov at lægge alt det bag sig. Da han var ivrigt optaget af at opfylde lovens krav og leve et godt og retskaffent liv efter jødiske normer, noget som vi talte om, bare gjorde ham endnu mere skyldig over for Gud. Alt det regner han nu som tab, ja, som ren skarn. Det spreder blot en duft af forrådnelse og død. Men det har han for Kristi skyld måtte lægge bag sig. Og sådan må vi hver især have det med tanke på vores fortid. Hvad enten den har lignet Paulus', hvor vi har været ivrigt optaget af at opfylde i vores tilfælde kristne normer for at være gode og retskaftende kristne. Eller om vi modsat har levet et liv i sus og dus, uden tanke på Gud og vinde det evige liv. Vi får lov til at lægge det bag os. Og i stedet strække os fremad mod det, som Gud har kaldet os til i Kristus. Og når Paulus siger, at det er det, han strækker sig imod for at fuldføre løbet, så er der ikke tale om, at han på nogen måde vil lægge noget til det, som Kristus har gjort. Men han strækker sig imod og fuldfører sit løb netop i troen på ham, som har gjort alt til hans frelse. Vi kan lægge mærke til, at i vers 15, der skifter Paulus fra at sige jeg til at sige vi.
For det gælder ikke bare for ham selv, men for os alle sammen. Således skal vi tænke, vi der er fuldkomne, og tænker I anderledes på noget punkt, så vil Gud åbenbare også det for jer. Blot skal vi blive i det spor, vi er kommet ind på. Vi der er fuldkomne, siger Paulus. Og så fortsatte han med at tale på en måde, som viser, at vi der bestemt ikke er fuldkomne i den forstand, at vi ikke skulle have noget mere at lære her i livet. Vi er kommet forskelligt langt, når det gælder indsigt i sandheden. Så på den, i den forstand er ingen af os fuldkomne her på jorden. Og Paulus han må som apostel sige til menigheden, at hvis der skulle være noget, de ser anderledes på, så vil Gud også åbenbare dem det. Vi andre, vi bør nok være lidt mere forsigtige. Og ikke bare forudsætte, at det er os, der har den fulde sandhed på alle punkter. Så det bare handler om, at de andre skal komme til at mene det samme som os. Men uanset hvad, så vil Paulus sige, at det afgørende er ikke, om vi ser ens på alt. Men det, der er afgørende, det er, at vi bliver i det spor, vi er ført ind i ved dåben og troen. Bliv i sporet. Jeg må desværre indrømme, at jeg er en elendig skiløber. Men jeg har lært én ting, når jeg alligevel har forsøgt mig som en sådan. Og det er, at det gælder om at blive i sporet. Sådan også i kristenlivet. Når det gælder de grundlæggende evangeliske sandheder. Bliv i det spor. Forfølg det spor. Vig ikke fra den sandhed, som du har lært at kende i evangeliet. Paulus har det meste af tiden brugt sig selv som eksempel, når han har talt om det kristne liv og om vigtigheden er at fuldføre løbet. Han har villet sætte sig selv og hans eget liv op som ikke mindre end et forbillede for de kristne i menigheden i Filippi. Og nu siger han det altså direkte i vers 17. Efterlign mig, brødre, og se hen til dem, der lever efter det forbillede, I har i os. Her er ligesom flere led i talen om forbilleder. Der er Paulus og hans forbillede, og så er der nogen, som følger ham, lever efter og følger hans forbillede. Og så er der dem, som han skriver til og siger til, følg det forbillede, I har i os. På den måde, så er vi faktisk hinandens forbilleder og hinandens efterfølgere, enten vi bryder os om den tanke eller ej. Det, som er vigtigt for os, det er at vælge de rette forbilleder i livet. Det er altså vigtigt for Filipperne og for os i dag at følge Paulus' forbillede. Og det er så meget mere vigtigt at understrege, fordi der er nogle andre, som følger en helt anden vej end den, som Paulus og de, som fulgte ham, gik. Vi sådan helt anden måde at leve på, men som man altså også kan vælge at følge. Det er den dybe alvor, Paulus nu kommer ind på, når han tegner et billede af dem, som bare lever for denne verden og for denne verdens ting. Det er det eneste, de har at gå op i. Deres liv savner totalt den målrettighed, som Paulus vidner om. Og det er noget, som berører Paulus så dybt, at han ligefrem må sige det med tårer og med gråd i stemmen. For der er mange. Jeg har ofte nævnt dem for jer. Nu nævner jeg dem også med gråd, der lever som fjender
af Kristi kors. De ender i fortabelse. Buen er deres Gud. De sætter en ære i deres skam. De tænker kun på det jordiske. Altså Paulus selv, som har fået Jesus og hans kors som det, der er hans livscentrum, må med dyb smerte konstatere, at der er mange, som lever som direkte fjender af lige netop Kristi kors. De har aldrig set korsets sande betydning. De kender ikke så uforstående over for glæden over korsets budskab. De taler måske ovenikøbet direkte nedsættende om korset. Det kors, som er givet også dem selv til frelse. Jeg husker en folkekirkepræst, som i en kronik i Politiken udtalte: jeg har altid betragtet det med korset som noget bevidstløst sludder. Sådan. Man kan undre sig over, at der ikke var en biskop, som fik gjort kort proces, så hun kunne blive befriet fra at skulle forkynde det kristne budskab. Forkynde korsets budskab. Men korset er og bliver en dårskab for denne verden. Og her i ligger i virkeligheden menneskets dybe ulykke. For når korset er det, som vi skal frelses ved, ja, så leder foragt for korset til fortabelse. De ender i fortabelsen, siger Paulus. Og det vil ske alt imens de lever deres liv for fuld skrue. Buen er deres Gud, siges det her. De lever for og ønsker blot at fylde sig med det, som i virkeligheden ikke er i stand til at mætte dem. Det med mad, det kan meget let gå hen og blive en afgud for os, som Paulus antyder her. Når vi bliver så helt og fuldt optaget af, hvad vi skal fylde os med, så er vi inde på en farlig vej. Og det er faktisk meget aktuelt at tale om det i dag, hvor der er mange, der gerne rejser jorden rundt for at spise på de helt rigtige gourmet-restauranter. Rent umiddelbart, så vil vi nok opfatte det, som siges, som sagt, og meget værslige mennesker, som bare lever fra hånden og i munden. Men der er faktisk nogle bibeltolkere, som mener, at det kan også være sagt, eller det kan være sagt om dem, vi sidste gang omtalte som judaisterne. Altså dem, som var så optaget af, at også hedningerne skulle blive omskåret, når de kom til tro, og som dermed afslørede, at de ikke for alvor havde forstået evangeliets frihedsbudskab. De samme judaister, de havde den nemlig med at hævde vigtigheden af at følge de jødiske spiseforskrifter. Det gik de enormt meget op i. Så er det mon dem, der hentydes til med udtrykket: buen er deres Gud. Det er i hvert fald en mulighed, som nogle bibeltolkere peger på. Men uanset om man lever sit liv med en afslappet ligegyldighed og øselhed som fortegn, eller med ivrig lovopfyldelse, så leder den vej ikke frem. Man vil forfejle det, som er målet. Det, som derimod kendetegner en kristens liv, det er, at han hun altid har et højere mål i sigte, og ikke kun lever med fokus på denne verdens kortsigtede og dennesidige mål. Vi ved, at vi har et større og højere mål for vores liv. Vi har intet mindre end et andet borgerskab.
siger Paulus. Og det borgerskab er i himlen. Vers 20. Men vort borgerskab er i himlene. Derfra venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser. Han skal forvandle vort fornedrede legeme og give det skikkelse som hans herliggjorte legeme med den kraft, hvormed han kan underlægge sig alt. Det var sådan, at fordi Filippi var blevet gjort til en romersk militærkoloni, så havde indbyggerne i Filippi opnået at få romersk statsborgerskab. Og det var de vældig stolte og glade over. Og det kunne også i nogle situationer virkelig komme dem til gode. Paulus selv havde også romersk medborgerskab som født i Tarsis. Og det var anledning til, at han nu var i Rom, for det havde givet ham mulighed for at indanke sin sag for kejseren. Ellers var han sikkert bare blevet henrettet på stedet, da han blev arresteret i Jerusalem. Men Paulus vil få filipperne, som var stolte af deres romerske stats medborgerskab, til at indse, hvad det betyder, at de ikke alene havde et romersk, men også først og fremmest et himmelsk medborgerskab. For det betyder, at den kristens liv er forankret et andet sted end i denne verden alene. Og halleluja for det. Alt det, Paulus før har sagt om det liv, vi er kaldet til at leve her på jorden, kan egentlig føres tilbage til det, at vi har altså hjemme et andet sted end her. Det er himlen, som er vores sande hjem. Og der har vi vores sande tilhørsforhold. Vi er bestemt for et himmelsk fædreland, og alt her på jorden må ses i lyset af det. Vi må derfor have det perspektiv ind over det hele, at vi skal kun indrette os midlertidigt her på jorden. Og vi må have de love, som gælder i Guds rige, som vores sande rettesnor. Ikke at vi skal foragte det jordiske liv, på ingen måde. Men vi har fået et andet perspektiv ind over tingene, end der, hvor man bare lever for livet her og nu. Alt det, som vi alligevel skal forlade en gang. Og gå lige så nøgen herfra, som vi kom herind. Vi kan rejse det spørgsmål til overvejelse. Når vi kan have så let for at blive slået ud af livets modgange. Når vi kan have så let for at blive så indfanget af alt muligt materielt og bare midlertidigt i denne verden, kan det så hænge sammen med, at vores fremtid som Guds folk er gået hen og blegnet for os. At vi har gået hen og glemt, hvor det egentlig er, vi hører hjemme. Hvad betyder det at have himlen som vores sande hjem? Og leve med håbet om det evige liv hos Gud? Det udtrykker Paulus sådan og sætter det op i tre punkter, som vi skal mærke os. For det, der kommer her, det er det, som er indholdet i vores kristne håb. For det første, vi venter på Herren Jesus Kristus fra himlene som vores frelser. Vi står i en venteposition. Jesus kom her til jorden som vores frelser. Men han skal komme til os igen. Ikke som dommer, når vi tror på ham, men som vores frelser. Som den frelser, vi allerede kender her nu og har sat vores lid til. Det venter vi på. Det er vores frelser, vi venter på. For det andet,
Vi skal opleve en forvandling af vores fornedrede legeme, står der i vers 21. At vores legeme er fornedret, det betyder ikke, at det legeme, vi har, er noget mindre værdigt i sig selv, som legeme betragtet. Men vores legeme er blevet underlagt synden og dermed forgængeligheden, hvilket vi sikkert kan mærke en hel del tegn på hver eneste dag. Men derfor ser vi frem til, at vores legeme en dag skal blive forvandlet til et herlighedslegeme med samme skikkelse som Jesu herliggjorte legeme. Og så skal der ikke længere være svaghed og sygdom og halten og død. Hvilken befrielse. Og for det tredje. Jesus skal til sidst ved sin kraft underlægge sig alt. Der er så meget nu, som kan fremstå som så underligt modsigelsesfuldt. Der er så mange forskellige kræfter i virksomhed i denne verden, som vi i troen ved, at de egentlig er overvundet og er besejret ved Jesu død og opstandelse. For alt det onde og smertefulde, som vi må stadig trækkes med her i livet, det er egentlig allerede besejret og overvundet. Men vi venter på dagen, og vi ved, at den kommer, hvor Jesus ved sin kraft skal underlægge sig alt. Hvor han skal fremstå for alles øjne som den suveræne sejrherre. Det bliver da fantastisk at opleve. Det er altså det, vi har. Det håb, vi har. Vi venter Herren Jesus Kristus fra himlene som vores frelser. For det andet, vi skal opleve en forvandling af vort legeme, så det får skikkelse af Jesu herlighedslegeme. For det tredje, Jesus skal komme igen og underlægge sig alt. Hvilket fremtidshåb at leve på og dø på. Og det håb må kendetegne vores liv. Vi tager kapitel 4, vers 1 med her i dag, for det er jo også rykket frem under kapitel 3. Derfor, mine kære brødre, som jeg længes efter, min glæde og min sejrskrans, stå således fast i Herren, mine kære. Igen oplever vi, at Paulus bliver rigtig inderlig i stemmen, når han udtrykker sin længsel efter hans kære kristne brødre og søstre i Filippi. Paulus udtrykker sin dybe glæde over dem og kalder dem mine kære brødre og kalder dem min sejrskrans, min store gevinst. Paulus skal nemlig glæde sig over, hvordan de allerede for mange år siden har taget imod det budskab, som han var med til at forkynde for dem. Nu formaner han dem en sidste gang til at stå fast ved det, de har taget imod og har fået givet med troen på Jesus. Stå fast i Herren, mine kære. Gå ikke hen og sæt jeres frihed og jeres glæde over styr, men lev jeres liv i glæde over den frelse, som er blevet jer til del i Kristus Jesus. Lad os bede. Ja, vor kære Gud og far i himlen, det er vor bøn til dig, at vi må have det på samme måde som Paulus, der jagede fremad mod målet, grebet af dig, optaget af at gribe
selv det evige liv. Herre, hjælp os til at bevare du os, så vi kan stå fast i den tro. Iklædt Jesu retfærdighed den dag, hvor du kommer igen i magt og herlighed.